Det var en mørk aften, en tirsdag den 28. februar år 2006. Anna Kromann gik i bad, og 4 drenge dukkede pludselig op. 5 drenge dukkede pludselig op med et mål i tankerne: at trashe hendes værelse. Er du klar? Stop, ved du? Optager det. Det er Annas værelse. Prøv at sige det igen. Anna Kromann, den der. Anna Kromann, det bliver trashet. Anna er i bad. Super new,